Medierne holder jo liv i en skare af mennesker, som bare er noget ved at have tåbelige holdninger. Hver morgen skal de have nogen ind i Godmorgen Danmark. Og hver morgen skal de have fat i en kok og en gadget-ekspert og en eller anden klovn, der mener, at jorden er flad eller vacciner ikke virker.